Kom nu på i stedet for at sælge alle de damer og de mus, mand. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Krans! Har du ikke engang købt en bæltetaske nu? Imagine. Men ved du hvad? Krans, går, hvis en topfrækker det game her, så giver man en bæltetaske. Sådan er det. Så får han en gratis bæltetaske. Kom nu, Krans! Gratis fucking bæltetaske til topfrækker. Så er det fucking i gang, mand. Invite grindministeren Jax, mand. Din ven fik et premium, Bob. Yo, rest. Køber det, hvis du ligger nummer 1. Yo, det er deal. Er Esportal bedre end Face? Det er 100%. 100%. Der er flere nordiske spillere herinde. De laver mange flere fede aktiviteter, der gør, at man har lyst til at spille herinde. For eksempel lige nu er der Superdays. Det vil sige, hvis du er premium member herinde, så har du meget større chance for, eller så har du en chance for at vinde eller få en kniv i drop, mens du bare sidder og spiller. Hvorimod den chance har du ikke, hvis du sidder og spiller Face, eller den chance har du heller ikke, hvis du sidder og spiller MM. Premium det koster omkring 10 euro om måneden. Jeg tror, hvis man kan få det ned til 8 euro om måneden, hvis man køber et årligt abonnement. Nå, hvad siger du der på spil? Bæltetask, hvis du er topfracker. Ja, ja! Yeah. Er det bare CT? Jeg har bare ramt. Ja, fuck CT. Der er tre ud hot. En gate. Dør nu. To dør. Nej, for helvede, det er tre, mand. En inden dør. Ja, gæt også. Stand der, Mike. Og de bag siloerne. Kom igen. Lad os bare købe en deagle kun. Kun en deagle. Måske hurtigt der har de det. Der, ja. Smukker en et udenfor. Flash udenfor. Tre ramten. Jeg falder, ja. To af dem er ramt, halv HP. I smukker hele af ned bag. Under højre, eller hvad? Nej. De er kommet derfra, så skal de i hvert fald rushe rampen. Ind bag nu. Der er nu bag. Tror også, de er bag. De har A på det hele. Ind og vent. Ind og død. Bag smoken. Sejl. En med død. En sejl. Jeg svinger ham. Sygt! Fuck, det var clean, det skud igennem smoken, mand. Ej, men du piker mig ikke med en deagle sådan der. Fed svin. Der er en tailor. Outside. Inside outside. Nice. Sidste outside. Du har bombe. Han kan se min fødder. Close. Lige ude foran. Ja, jeg skal nok holde den. Nej, jeg skal ringe! En single. Single død. Sidste på side. Der er to. Plante. Default død. Og der er en til. Fuck, jeg sejler. Nice. Jeg tror sgu, der er to. En i live. Ja, jeg ved ikke. Jeg sejler rundt. Fuck, du er ude efter de øko-freaks der, mand. Der er fandme en, der skal have en bæltetask. Fuld ud. Hvor streamer du fra? Nexus lige nu. Der er jo blast i morgen. Det er rigtigt. Jeg har fået tilbudt to VIP-billetter, mand. Let's go. Nej, men jeg skal da drukstream i morgen. Så skal jeg til børnefødselsdag klokken 10 på søndag, så det er... Er det hele weekenden? Ja, det er fredag og lørdag. Det kommer Secret. Ja. Nå, no, fandme. Kan ikke godt have timer ned til Secret. Flash er højt udenfor. En bag rød. Skal få 33. En lobby. Ikke noget rampen. Jeg kommer tilbage i venten. Go ramp. Push ramp. Der er en inden hot. Nej, skal dem 56. Nice. En høj. En kommer høj. Det er dårligt. Det er satme ærgerligt. Ej, jeg er der ring. Han er inside. Nej. Plante. Der er en rampen. Dobbelt dør død. Op ramp. Sweet. Sidste rampe 32. Sidste rampe, hold da kæft. Jeg har en smoke til bumpen med sig. Hvor rampe? Højre? Højre, så højre. Bare højre. Nice, Jack. Der er en AP, de under dig. Whee. Let's go, Trix, man. My guy.
Total i orden. Streamer smag. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er meget mega fed grafisk, du har fået, der lækker med nyt logo, selvom det gamle også var godt. Ja, ikke? Det er lige sådan fresh, ikke? Men det er også bare det der med, at vi er kommet i lejlighed. Det er et nyt kapitel. Det er et nyt eventyr. Der kommer til at ske så mange fede ting herinde fra, vi kommer til at streame så mange fede mennesker. Så ja, ikke? Kan I godt slippe ned gate lige nu? De sidder desperat. De venter på, at vi piker. Kommer mange ramp nu? Der er værd. Jeg rotar ned rampe. Flash ud rampe. P50 på den ene. En til close. Fuld HP sidste. Jo, det er veldig bra. Yes! Yes! Prodigy DGK sniper rifles. So expensive skin. En lav single door. En med Mohammed. Jeg ved ikke. Peak er på sidoen. En stadig Mohammed. Hvad? Nice leg. Rampe 2. Skud Rasmus. Dinger du ham? 91, ja. En har 9 liv. Fint. Tidt rampe. Ned sightet nu. Close single. To bomben. Nej, jeg vil ikke bruge. Jeg går bare lige med dig og rampe over det. Vi går close væk. Vi er så varme, kom nu lidt! Nej. Gå alene af, Hans Vicks. Uden single, to uden single, tre. En til. Nader gate. Nej, død. Til side. Der er nogen ude, der er nogen ude. Hvordan dør han ikke? En kommer rampe med kniv i hånden. Han har bombe, han kommer rampe. Nice, er det lige så. Så har jeg fået grindet nogle våben, indtil der kommer en nede bag bombe. Lidt map. Han løber hele vejen. Du er mute på disk, nå. Flander bag. Men jeg er altid mute på disk. Det er fucking mærkeligt. Uanset om jeg unmute eller ej. Ligger derovre. Hvad er Jack så der Astralis? De flækkede dem i går. Ja, 2-0. Hold. Op mod ramt. Og de er i gang. Nok, jeg ved ikke. I love battle passes. Det er ikke svaret, at du gjorde, at du blev en stor stream, som der er nu. Hvornår startede du? Jeg startede sådan noget i 14-15 eller sådan noget der. Men jeg ved ikke, det jeg gjorde med en stor streamer, det er nok bare consistency. Pænt udenfor. Prøv at udvikle mig lidt. Prøv at lave nogle ting, som jeg kan se på den Twitch. Ud, ind main. Hvad så, Anna? Velkommen til. Det gjorde du. Jordens bedste nade. Det andet skud igennem dig, det var altså crisp. Skal jeg bare sende min adresse, eller hvad, Jax? Ja. Yeah. Ej, jeg tror, det er bedre, at du sælger den til en anden, Jax. Er det? Er det ikke bedre at få nogle penge ud af det? Til at giveaway? Lav giveaway på den. Okay. Men så skal vi også vinde gamet. Ja, det er selvfølgelig rigtig nok. Nu er vi T-side. Og Grænne skal lige ned i venten også. Altså, de er bare ude med en. Kan vi ikke bare gøre det samme? Nej, de smider mål. Jeg skal tre på ham eller to, mand. Giv mig kældst. Det er lige meget, bror. På snorpeak, der. Bro, LG C1, jordens bedste tv, og det er fucking billigt på Power Elgen lige nu. Hvis man skal stå og have nyt tv til omkring 6-8.000, så er det 55-tommer, 8 eller 65-tommer, et eller andet. Jordens mest geniale tv. Men altså, er de gået godt singletøjsalder og sådan noget, ja, langsharing og sådan noget, var det nice? Langsharing? Jamen, der har været sådan noget, altså bare hver dag, jeg startede stream, der har været sådan noget 10 år der, fra jeg gik offline til at starte stream. Fuck, hvor godt. Og så er der selvfølgelig også kommet en masse under streamen. Chat, køb nogle flere, men jeg ligger lige her. I skal også have et partner i går til en ven, der spiller LAN og sådan noget, jo. Der kommer jo undertøj i morgen, jo. Jamen, for satan, altså. Hvor er sidste dagen af? Heaven.
Så jeg møder bare sidste dag, så kommer der sådan en bordpakke nærmest. Så kan du få det hele eller sådan noget. Længe. Det bliver helt galt i morgen. Jeg skal lave drukstyr med den der julekalender fra natholdet. Så skal vi drikke 24 øl på en dag. Det bliver sgu da griner. Det bliver funk, og så er det, vi deler livestream op i som julekalenderafsnit. Nej, hvor er jeg ringe? Hvor er jeg fucking ringe? Inden for død, han er også ringe. Og hvor er du dig? Fuck, et skud! Jeg så det der. Spray. Ja, hvis du bare gør det der på modstanderen, der... Så han tør det der. Ja, prøv at høre, står lige på sin uge og kigger på mig. Bare op om på den hvide, så den vandet. Jo, Mikael med sengetøj, let's go! Bare boy. Ja, bare lidt stop ned, så den vandet. Ja, du kan ikke tabe, hvis du kommer derop. KK. Easy. Game igen. Jeg skal bare have noget fucking ELO, så det batter. Fuck igen. Yes. Go again!